Scenen er skiftet, men det er stadig den 17. april 2023. Og som man kan se, så er det nu Flensborg. Nærmere betegnet Borgerforeningens restaurant i Flensborg. En af Flensborgs ældste restauranter har eksisteret her siden 1844 og har været et sted, hvor både konger og kongelige kom. Så meget passende måske at fejre afslutningen på en dag, der har stået i Svend Tveskægs 1060 års fødselsdag. Oven i købet, nu det er den 17. april, så er adressen på Borgerforeningens restaurant nummer 17. Så ja, det kunne næsten ikke være mere sammenfaldende. En god middag. Veltillavet, som det nu hører sig til, til en ordentlig fødselsdag. Så meget mere er der vel ikke at sige, end at selvfølgelig er der fødselsdag hvert år for os alle sammen, om vi nu er levende eller døde. Men runde fødselsdag kommer kun en gang i årtiet, så nu vil jeg takke af for denne runde fødselsdag og sige, at det har været en fornøjelse at tage turen rundt i Danmark og Sydslesvig i det her øje med.